til at vi fortæller. Jeg sidder her med Margrethe Riisager. Margrethe, kan du fortælle lidt om den nye folkeskolereform? Hvordan går det rundt på skolerne? Der har været meget debat omkring reformen, og vi er godt tilfredse med resultatet til. Vi ser børnene, der er glade, og de nyder meget til universitet. Så alt i alt er reformen vellykket? Efter nogle firepudsninger mener jeg, at det gavner alle børn i folkeskolen. Vi ser ud fra undersøgelser, at børn samlet set lærer mere i timerne og har et højere koncentrationsniveau. Så vi kommer ikke til at se nogen forandringer i folkeskolereformen foreløbig? Ikke som tingene forløber sig nu her, men vi er hele tiden opmærksomme på udviklingen og den respons, vi får rundt omkring på skolerne. Planen er i hvert fald ikke at udarbejde en ny reform foreløbig. Tak for din tid.